Bedstemor, det er den nye kost, du ønsker dig. Det er den nye kost, den er en støvsuger med dobbelte sugekræfter. Og den kan lave mad, bedstemor. Bedstemor. Der står 2.000 på den, bedstemor. Den koster sikkert 3 kroner, når der står 2. Ja. Der er en bank. Den er stor. Bedstemor, hvorfor er den så stor, bedstemor? Bedstemor, har du nogle mennesker? Så mange sådan nogle mennesker, bedstemor. Bedstemor, jeg er bange. De har lange fingre, bedstemor. Bedstemor, de har lange fingre. Bedstemor, de har lange fingre, bedstemor. De slår i bror, bedstemor. Nu bliver jeg fandme bange. Bedstemor. Ja. Nu spytter han over det hele. Hvorfor gør de det, bedstemor? Hold din kæft. Jeg er hans bedstemor. Jeg er en traktor. Okay. Her er en lille skinnende nøgle. Hvor? Jeg må se den nøgle. Kom med den nøgle. Du må ikke få min nøgle. Du kan få noget papir. Du kan få det her papir. Det er ikke lækkert papir. Det er ægte iskov. Det er papir. Det er papir, din lille gnom med lange fingre. Ja. Jeg er en traktor. Okay. Bedstemor, hvorfor stopper bedstemor? Bedstemor, jeg vil ikke stoppe, bedstemor. Vi skal køre videre, bedstemor. Hallo? Kom med lampen, bedsvin. Det er godt nok tung. Den er tung. Kom med nøglen, bedstemor. Jeg har nøglen, bedstemor. Nu lukker jeg op på døren, bedstemor. Hvorfor lukker den lille mand op på døren, bedstemor? Jeg kan ikke forstå det, bedstemor. Bedstemor, der er alle mulige ting herinde. Og de er høje. Bedstemor, og de skinner. Jeg kan ikke forstå det, bedstemor. Bedstemor. Hold lige kæft. Nej, bedstemor. Bedstemor, nu står der 7-1-3. Hvorfor går det, bedstemor? Bedstemor. Hvorfor siger wii? Hvorfor siger en lille mand wii? Hvorfor stikker han fingeren ind i væggen, bedstemor? Bedstemor, der ligger en pose inde på gulvet med lys på. Bedstemor, giv mig posen. Jeg vil have posen. Bedstemor, giv mig posen, bedstemor. Bedstemor, du må ikke tage posen, det er min pose. Jeg vil have den fine pose i min lomme. Bedstemor.